Denne ovn slukkes den 1. marts 1982. Fra denne dato skal der ikke længere produceres glas på Scanglas i Korsør. Glasværket lukkes. Underskuddet er blevet for stort, siger ejerne, den franske koncern Saint-Gobain. 400 mennesker bliver arbejdsløse, blandt andre disse mænd, der arbejder her. Scanglas, der ligger ved Korsør Nord med havnekaj lige uden for produktionsbygningerne, er udsprunget af en gammel Korsør-virksomhed. Korsør Glasværk opførtes i 1935 og blev en af de virksomheder, der dannede ryggraden i Korsørs erhvervsliv. Det ligger der endnu, og i dets bygninger fremstilles termoruder og hærdet glas, en produktion, der skal fortsætte. Det er den nuværende ejer i hvert fald indstillet på. Glasværket var dansk ejet og blev en slags familieforetagende, hvor både far og sønner i generationer arbejdede. I 1967 blev underskrevet en kontrakt. Et nyt glasværk til 150 millioner kroner skulle opføres ved siden af det gamle. Det svenske Grängesbolag var nu ejere med 70% af aktiekapitalen. Man havde erkendt, at 2 gamle glasværker ikke længere var tidsvarende og havde bygget et nyt storværk. Det svenske Oxelösund blev offret til fordel for det nye i Korsør. Og i 1974 gik det franske firma Saint-Gobain ind og opkøbte Scanglas for at komme ind på det skandinaviske marked. Man troede, at alt var godt, helt op til den 23. oktober i år, hvor bomben sprang. Værket skulle lukkes. Man havde ellers fortrøstning til fremtiden. I dette skur ligger nye sten til ovnen, som var købt hjem. Hvis de var blevet sat i, ville den have kunne køre i en halv snes år til. Selv i den nuværende stand kunne den efter teknikernes mening arbejde et par år. Udvidelsesplaner var færdige. Der var lokalplan, miljøplan, sådan at man kunne udvide, også selvom det var op til boligarealer på et areal, der gik videre ud i nordet. Vi betragter den her som en brutal slagtning af en fabrik af et multinationalt selskab, og det har ligesom ligget i luften, at den har været købt for at lukke den, og ikke tage hensyn til det menneskelige aspekt i den her situation. The main reasons are the decrease of the glass demand in Scandinavia, which was the main market for our production in Korsør. So we had to look for other outlets. We did in fact succeed in getting orders from remote export markets such as the Emirates. Unfortunately at low prices, which do not cover all costs. Et stort multinationalt selskab vil lukke vores fabrik, og det, som vi er meget, meget kede af, det er, at man vil fortælle offentligheden, at det er på grund af, at man har et stort underskud. Og der har man nævnt 35 millioner. Og vi mener slet ikke, at plantgasproduktionen giver noget underskud. Ja, det betyder en meget voldsom stigning i vores arbejdsløshedsprocent. Og det vil igen betyde, at vi vil få en økonomisk afmatning i Korsør af ret betydelig omfang. Ikke alene vil det ramme de mennesker, der får nedgang direkte, men vi vil også opleve den situation, at der bliver færre penge til omsætning i byen, og det vil igen brede sig som ringe i vandet, og kan meget vel betyde en alvorlig økonomisk nedgangsperiode for byen. En produktion af råglas kræver meget store mængder råmaterialer. Det vigtigste er sand, og det sejles til Korsør fra Belgien. Der skal losses meget, for sandet udgør 3/5 af de samlede råvarer på 80.000 tons om året. Men dansk sand er ikke rent nok, så derfor må det købes i udlandet. Næsten alle de øvrige råmaterialer, som er en række kemikalier, blandt andet soda, kommer også fra udlandet, så kun lidt kalk hentes i Danmark. Og det bliver så dagligt lavet til i alt ca. 300 tons planglas, altså færdig etlags vinduesglas. Det giver årligt 12-15 millioner kvadratmeter glas målt som 2 mm. En stigende del af det eksporteres ud af Skandinavien, i år 60%. Scanglas blev egentlig skabt for at dække det skandinaviske marked. Nu aftager Danmark kun 15%. De store mængder råvarer i siloerne udgør i penge en fjerdedel af omkostningerne ved produktionen. De blandes sammen i det rigtige forhold,
og skal så smeltes i den store ovn, og det kræver energi. Udgiften til olie udgør halvdelen af omkostningerne, mens den sidste fjerdedel er arbejdsløn. Glasskår er i øvrigt en vigtig del af råmaterialet til nyt glas. Skårene går altså med i ovnen, men det må kun være værkets egne glasskår. Ellers bliver færdigglasset meget let misfarvet. Den store ovn på værket brænder dag og nat hele året rundt. Slukkes den, så er råvarerne ødelagt. Her skubbes blandingen af råvarer ud i søen af smeltet glas. Og 8 stikflammer holder de 2.100 tons smeltet glas på en konstant temperatur, 1580 grader. Smelteren overvåger her i den varme ovnhal hele tiden den glødende sø af glas. Farven kan fortælle, hvordan glasset har det. Og noget af hans arbejde passer nok ganske godt til virksomhedsledelsens beskrivelse af dette såkaldte sheetglasværk som en forældet teknologi. Men det er på den anden side også meget avanceret. På kontrolpaneler overvåges den elektroniske styring af mængden af smeltet glas i ovnen. Overfladens niveau styres på en 1/10 millimeters nøjagtighed. Den må hverken falde eller stige, så ændrer temperaturen sig nemlig, og glassets evne til at blive trukket op, så en glasplade kan dannes, bliver dårligere. Derfor tjekker smelteren temperaturen flere steder i ovnen med korte mellemrum. Ovnen er hjertet i glasværket, så derfor afhænger alt det øvrige af dens funktionsdygtighed. Ovnen som sådan, den vil i hvert fald sagtens skulle køre efter de eksperter, som vi har mindst 1 og 2 år endnu. Derfor kommer det jo sådan set noget bag på os, at man for et stykke tid siden oplyste os om, at nu i løbet af 3 måneder kan vi med 3 måneders varsel stoppe glasværk og lave en hovedreparation. Vi har fået sten hjem. De sten, vi mangler, der er der 6 ugers leveringstid på. Lige pludselig så får man besked på igennem radio, at fabrikken skal lukke. Den 60 meter lange ovn, hvor glasmassen smeltes, ender i 6 maskiner. Og her er man ved at åbne den ene af disse maskiner for at starte et nyt glastræk, som det hedder. En glasplade laves så ved, at det smeltede glas trækkes lodret op fra denne maskine, som om det var sirup, op igennem etagerne, og efterhånden køles glaspladen ned, så den stivner. Det er den såkaldte sheetglasmetode, i modsætning til den nyere og billigere floatglasmetode, hvor den smeltede glas flyder ud over en vandret flade af smeltet tin. Når trækket startes, sætter man en slags fangarm ned gennem valserne op fra 4. sal over ovnen. Den skal nede i ovnen fange det smeltede glas, dernede hvor de store varmeisolerende sten før blev fjernet, og hente glasset med sig op til 4. sal. Trækkes hastighed og nedkølingen undervejs bestemmer glastykkelsen. Når trækket er sat i gang, og det fungerer, så glaspladen ved hjælp af valserne trækkes op uden at gå i stykker, så lukkes den varme maskine til med skjold, sten og ler. Og så kan trækket køre i en 700-800 timer, før der skal stoppes og renses mellem valserne. Her på værket holder mange på, at denne form for glas, sheet, er den bedste, mens andre trækker fordele ved floatglasset frem, når der diskuteres kvalitet. Inden man lukker, bliver der sat et par ruder i, så man kan se ind i ovnen, se ind til den flydende glasmasse. Det endelige glas, ja, der kan den almindelige forbruger faktisk ikke se forskel, når et stykke glas skæres af for at blive brugt, om det er sheet eller float. Det er klart, at man på visse områder kan producere floatglasset billigere end sheeten, men på den anden side, så kan man sige, at floaten
Det er et stort glasbånd, der kommer ud. Vi kommer med 6 glasbånd. Vi kan lave 6 tykkelser på samme tid. Det vil sige, at vi kan lave 2, 3, 4, 5, 6 og 7 mm på samme tid, hvorimod floatværk kun kan lave 1 tykkelse. Og vi mener også, at vi har anden fordel. Vi laver nemmere tyndt glas, end floatværkerne gør. Det er ikke altid så let at få glaspladen til at gå opad i et pænt, jævnt træk. Her er den faldet ned, så en masse glas i stedet er blevet til glasskår. Og så får alle travlt for at redde situationen, så hele trækket ikke skal startes forfra igen. Og når pladen igen trækkes op som en pæn plade, så skal ovnen og valserne renses for glasskår. Men det holder altså alt sammen op til marts, så stopper glasproduktionen. Det er en god arbejdsplads. Den er der stadigvæk og har også været der i alle årene. Hvor mange år har du været her selv? 8 år. Kommer i marts 74, så det bliver lige 8 år, når vi lukker. Men der er jo forskellige gener rundt om. Det kan være lidt svært at høre hinanden af og til. Der er støj, og der er meget støv. Det er det. Så tror man ikke, at der er på et glasværk, men der er meget støv. Og der er også meget støj. Er det så en god arbejdsplads, når du trækker de ting med ind i billedet? Ja, det er det, fordi vi har jo en god løn. Og det er i kraft af skifteholdet? Det er i kraft af skifteholdet, ja, det er det. Det vil sige, selvom du efter den 1. marts skulle gå hen og finde dig et nyt job, så bliver det nok ikke til den løn, du har i dag? Det gør det ikke. Det gør det ikke. Det bliver til mindst 15 kroner mindre i timen. Mindst. Lønnen på glasværket er god. Den er omkring 62 kroner i timen, men de 10-11 kroner skyldes skifteholdsarbejde. Derfor vil arbejdsløshedsdagpenge kun dække en del af lønnen. De fleste kommer til at mangle omkring 25.000 kroner årligt, og det vil være meget få af de 400, som fyres den 1. marts, der kan finde sig et andet arbejde i Korsørområdet. Ja, havde man vidst, de lukkede så tidligt, så havde man nok ikke købt hus, og man havde nok også blevet lidt ked af, at det skulle ske så tidligt. Vi havde regnet med, at de ville køre 2 år endnu, så som vi har sagt, ovnen den kunne klare. Føler du sådan set ikke rigtigt, du har fået reelt besked herude? Nej, vi har gået i uvished i flere år, og til sidst så var vi immun over for det, så på et tidspunkt er det kommet som et chok for os. Blandt arbejderne her i glasværket spørger mange, om det nu også var så nødvendigt at lukke. De føler, at meget slås i stykker for både dem selv og for byen. Vi spurgte, om de der ikke synes, at lukningen er retfærdig, når det nu er så svært at sælge glasset uden tab. Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke, det er. For vi har ikke mærket meget til forhandlinger og sådan noget forud for det her. De lukker bare lige pludselig. Kunne de gøre andet? Ja, det kunne de måske ikke. Noget det er multinationalt selskab, der er overtaget af de kommer jo ikke med nogen oplysninger. Vi har jo søgt mange gange for at få nogle oplysninger. Men vi får jo ikke noget at vide. Jamen, I får måske ikke nok at vide, men hvad betyder det ellers for dig, når du siger, at det er jo et multinationalt selskab? Hvad ligger der i de ord? Ja, der ligger jo det i det, altså. Jeg føler det på den måde, at de bare trækker produktionen ud af landet for at gøre noget for dem selv. Har du indtryk fra tillidsmændene af, at det rent faktisk er sådan? Ja, der ligger vel ikke noget konkret, men det ligger jo sådan i luften, at det er noget i den retning der. Det står jo ikke nedfældet på papirer nogen steder, vel? Jeg mener bestemt, vi kørte med et overskud i 78-79, så ser det lidt mærkeligt ud, at man så lige pludselig nu 2 år efter skulle køre med et underskud på 40 millioner. Det ser det mærkeligt ud. Der er jo ikke investeret noget efter den tid. Mens planglasset fortsat skæres ud og pakkes i godt 3 måneder mere, så stiller altså både arbejdere og tillidsfolk en række spørgsmål om, hvorfor beslutningen om værkets lukning egentlig er truffet. Flere ledende medarbejdere er rejst på kun få måneder. Derfor er virksomhedens direktør netop udnævnt. Det skete samme dag, som beslutningen om at lukke blev meddelt. Hvordan er det at blive ansat som virksomhedsslagter? Det synes jeg var et hårdt spørgsmål. Jeg opfatter mig ikke som virksomhedsslagter i denne her forbindelse, og jeg tror i grunden heller ikke, at de ansatte opfatter mig på den måde. Det håber jeg i hvert fald ikke.
jeg synes, jeg er med til at udføre et stykke arbejde, som er ubehageligt, men er nødvendigt, og for mig at se også nødvendigt, hvis virksomheden på forædlingssiden skal have mulighed for at leve videre. Så ja, jeg opfatter mig ikke som virksomhedsslagter, og jeg synes og håber og tror på, at man vil finde, at den lukning, som vi arbejder med her, at den bliver gennemført på en ordentlig måde, hvor vi tager så meget hensyn til de enkelte, som det også overhovedet er muligt. Har man nogen mulighed fra virksomhedens side for at hjælpe? Ja, vi har forskellige muligheder. For det første har vi jo gjort det, som jeg mener er rigtigt, at vi har forsøgt på at opfordre for vores medarbejdere til at hjælpe sig selv. Og selvom vi altså skal køre videre frem til 1. marts, og gerne med alle 6 maskiner i drift, så har vi i en sådan situation betydelige reserver i vores organisation, fordi der er mange opgaver, der falder bort. Og derfor, hvis vi ligesom kan stå lidt tættere sammen i den sidste tid, så kan vi godt tillade, at en del af vores medarbejdere rejser, og derved, kan man sige, er medvirkende til at løse deres egne problemer. Og det tager vi ligefrem tilskyndet til, og det håber jeg også vil ske i en vis udstrækning. Men hvad gør jeres ejere for jer nu, hvor I står og skal ud i den kolde sne? Hjælper de jer på vej ud af døren? Jeg ved godt, der blev sagt, at de vil hjælpe både med et afgangsbeløb, men jeg synes, det er så latterligt et beløb, der er lagt på bordet. Der er lagt noget med 2,3 millioner på bordet til de timelønnede, og efter hvad jeg kan se på nuværende tidspunkt, er der lagt omkring 4,5 til 5 millioner på bordet til funktionærerne, så det er ikke meget, at de regner os for. Hvordan har det egentlig været at have de nuværende franske ejere som arbejdsgiver? Har det været en arbejdsgiver, man glad gik til forhandlingsbordet med? Nej, absolut ikke. Det har vist sig. Jeg har siddet i bestyrelsen under både dansk og svensk eje, og nu under disse her. Vi har ikke et spor og bliver spurgt om. Det bliver trukket lige ned over hovedet på os, og så det er klar på bestyrelsesmøderne, når vi møder, hvad de mener om det. Vi har intet, der skal have sagt. Havde der været muligheder for at køre det videre? Efter min opfattelse, nej. Som situationen har udviklet sig, og som situationen på verdensmarkedet har udviklet sig. Altså rent teknisk er vi i stand til at køre produktionen videre. Vores ovnanlæg kan efter min bedømmelse køre måske 2 år, eller måske endda mere. Og vores organisation er intakt. Vi har de folk, der skal til at køre vores produktion. Men som afsætningsmulighederne er, så mener jeg ikke, der er mulighed for det. Det vil sige, at selvom man havde købt hjem til at bygge ovnen om eller reparere ovnen, så vil man altså ikke fortsætte. Det har intet med ovnens tilstand at gøre. Det har noget med metodens effektivitet i forhold til andre metoder at gøre. Og kombineret med, at som sagt er markedet overalt i Vesteuropa og den del af verden, hvor vi har mulighed for at sende til, at det er lille i forhold til den kapacitet, specielt af flowklasse, der udbydes på markedet. Selvom det er en rigtig beslutning, gør det så ikke ondt at aflive en så gammel lokal virksomhed? Jo, det gør det, men man kan jo blive stillet over for, at der ikke er noget valg. Jeg har følt, at det var... Når galt skulle være, så var det rart, at man fik lejlighed til at aflive den på den måde, som jeg synes, vi forsøger at gøre her. Der er mange andre virksomheder, der er kommet i vanskeligheder, hvor aflivningen sker på en lidt mere hurtig og brutal måde. Og det synes jeg er en stor lykke, at det ikke foregår på den måde her. Der bliver dog fortsat arbejde med glas i Korsør efter den 1. marts. Her laves for eksempel silketryk på glas, som så hærdes til ruder, der skal bruges i bageovne. Den produktion skal sammen med hærteriet og fremstillingen af termorude, scanruderne, fortsætte, siger ledelsen.
Men de ansatte her føler sig bestemt ikke sikre på, at fortsættelsen bliver langvarig. Det starter med, at man skal køre produktion op på Skanderborg. Og så kører svenskerne det noget tid, ikke også? Og så bliver det solgt til Frankrig. Så kommer der en ny regering i Frankrig. Så skal det nationaliseres, og så siger det bank. Lige i løbet af et øjeblik, uden der er nogen, der er forberedt på noget som helst. Men er det nationaliseringen, der spiller ind, tror du, som en af årsagerne til, at man nedlægger her? Hvorfor skulle det ikke have noget at sige? Der er arbejdsløshed overalt. Direktør Mogens Kraft føler sig derimod sikker på, at det her forædlingsarbejde skal fortsætte i Korsør. Og i København sidder de franske ejeres repræsentant, direktøren for det skandinaviske holdingselskab, som ejer Scanglas. Han giver sin begrundelse for lukningen. In order to maintain the full level of activity in the sheet glass production, we have made extra efforts to develop our exports. We did, in fact, succeed in obtaining orders from remote export markets, such as the Emirates. But these orders could, unfortunately, to a great extent, only be obtained at very low prices, which did not cover all costs. The low profitability of these orders, together with a heavy increase of the energy costs, which were already too high on the sheet glass production compared to the float production, will result in an estimated loss of about 35 million kroners in 1981 against a total turnover of 240 million kroners. As a matter of fact, the general situation on the flat glass market in Europe has made it more and more evident that there's hardly a chance to improve the possibilities or the results of Scanglas during the coming years. The conversion of the sheet tank into a float tank, which could produce 2.5 times as much as the present sheet tank in Korsør, and which would cost around 500 million kroners, also had to be given up. There are 26 float tanks in Western Europe. Most of them operate far below their capacity. And the new tank in Luxembourg, built by American competitors, will start production at the end of the year, despite the still prevailing stagnation in the car and building industry, which is expected to continue for some time yet. Is it because it is a sheet glass tank that you are closing it down? Well, it's not because it is a sheet glass tank we are closing it down. It's the general problem of finding the necessary outlets at reasonable prices. If we would have still reasonable outlets, that means markets for it, then it is not a question of the sheet glass to close it down. Glas og bygninger hører tæt sammen, og nedgang eller et næsten totalt stop for nybyggeri, som vi har i øjeblikket, påvirker derfor mulighederne for at sælge glas. Og det skader også glasmarkedet, når bilindustrien, som blandt andet aftager en del af den franske Saint-Gobain-koncerns samlede planglasproduktion, når den er skåret voldsomt ned. Den slags fører til overskud af glas, og derfor til lavere priser. Behovet for nyt glas har varieret meget i de senere år. I øjeblikket bliver der næsten kun sat nyt i, når det gamle er gået i tu. Mens for eksempel isoleringstilskud til udskiftning af gamle enkeltlagsvinduer til nye termoruder for bare få måneder siden førte til kortvarig mangel på termoruder, blandt andet fra Korsør. Men stort set alle i glasbranchen er i dag enige om, at der samlet i Europa produceres 10-15% for meget råglas, og næsten alle glasværker kan lave endnu mere, end de gør. Den nye teknologi, float-metoden, som her i Skandinavien kun bruges i Halmstad i Sverige, har medvirket stærkt til at oversvømme markedet med råglas. Det er den engelske glaskoncern Pilkington, der her udnytter sit eget patent på float. Alle andre må betale licens for at bruge det. Men metoden har den åbenlyse fordel, at der i forhold til sheet-metoden kun bruges cirka halvt så mange arbejdere og halvt så meget energi til at lave den samme glasmængde. Investeringen, altså kravet til kapital, er derimod noget større. Glasindustriens forhold er altså stærkt præget af afsætningsproblemer
som giver prisdyk eller direkte priskrig, og så have store og dyre teknologiske omstillinger. Hele det billede er i de seneste år samtidig afgørende påvirket gennem en voldsom krig mellem få, men meget store multinationale koncerner. Nu er glaskrigen måske slut her i Skandinavien, men ikke i resten af Europa. Der er japanerne netop for få måneder siden trådt ind i kampen, som især udkæmpes mellem 2 amerikanske koncerner, samt den engelske Pilkington og den franske Saint-Gobain. Teknologien er et af de væsentlige våben i glaskrigen, og i den skandinaviske krig har det måske netop spillet den største rolle. Her havde vi for 40 år siden 4 mellemstore glasværker med hver sin private, nationale ejerkreds. De producerede alle planglas med trækkemetoden. Drammen i Norge var norskejet, Oksel-Øresund og Emmaboda havde hver sin svenske ejer, og Korsør Glasværk var dansk. Den franske Saint-Gobain-koncern begynder lige før og under 2. verdenskrig at vise stor interesse for Skandinavien. Lige efter krigen 1946 køber Saint-Gobain 30% af aktierne i det svenske Emmaboda Glasværk. Det fører hurtigt til, at Emmaboda tager den nyeste trækkemetode i brug, Pittsburgh-metoden. Og i 1967 skabes Scanglas for at tage konkurrencen op. Det er Korsør, der fusionerer med den svenske Gränges-koncern, som ejer Oksel-Øresund. Scanglas kan så også tage Pittsburgh-metoden i brug i det nye værk i Korsør i 1969, men det koster livet for glasværket i Oksel-Øresund. Pilkington-koncern viser først i 70'erne interesse for Skandinavien. Pilkington har patent på den nyeste teknologi, float-produktionen, og siger nej, da Saint-Gobain søger om licens til at bruge metoden i Emmaboda. Pilkington foreslår i stedet et samarbejde mellem sig selv og de 3 skandinaviske glasværker om et fælles nyt float-glasværk. De 3 skandinaviske glasværker siger fornærmet nej og forhandler i stedet om selv at gå i samarbejde. De tror ikke på float-metoden her og nu, men skaber selskabet Scandi Float og søger Pilkington om licens med det klare formål at forhindre Pilkington i at bygge et skandinavisk floatværk. Året efter, 1974, køber Saint-Gobain Emmaboda 100%. 4 måneder senere samme år oplyser Pilkington, at de nu har købt grund i Halmstad og vil bygge et floatværk med svensk egnsudviklingsstøtte. Glaskrigen er nu for alvor en realitet i Skandinavien, og Drammen, Saint-Gobain i Emmaboda og Gränges i Korsør forhandler nu om et modspil. Det ender med fransk opkøb af både Korsør og Drammen i oktober 1976. Saint-Gobain er hermed skabt. Men det fører straks til lukning af glasproduktionen i Drammen i Norge. Og 2 år senere koster samarbejdet Emmaboda livet. Kræfterne skal samles i Korsør for at stå konkurrencen med Pilkington i Halmstad. Måske med et nyt floatværk i Korsør. Men det bliver aldrig virkelighed, og i stedet lukkes glasværket i Korsør nu, så Pilkington er alene tilbage som skandinavisk glasproducent. Både de 400 fyrede i Korsør og de 170, som fortsat skal producere blandt andet termoruder, spørger nu, om de er ofre for den glaskrig. Det fører til en række anklager mod ledelsen. Selve produktet, ruderne, er der ikke meget marked for, men alle håber, det kommer igen. Du har et arbejde efter den 1. marts. Ja. Hvor længe har du det? Ja. Et års tid. Måske halvandet. Og heller ikke mere. Er jeres maskineri ikke tidsvarende? Er det ikke godt nok at lave ruder på til en fornuftig pris? Det er det mest moderne, der findes i Europa. Det maskineri, vi kører med her. Der er ikke noget, der er bedre. Der er ikke noget, der er mere moderne end det her. Jamen hvorfor tror du så ikke, firmaet vil udnytte det? Har du en mistillid til firmaet? Ja, de har klaret så meget. De har fortalt os så meget. De har ikke holdt noget af det. Derfor kan jeg ikke se, at det her, det skulle køre. Og jeg er bange for, at de fører det enten til Norge eller Sverige, eller også til Jylland. Vi har så mange gange fået vores tillidsfolk til at fiske efter et svar angående planglasværket derude, og har for 14 dage siden fået et dementi af, at det skulle lukkes. Og så 14 dage efter hører vi i radioen, at nu lukker vi 1. marts. Og det synes jeg ikke, det giver en stor tiltro til. Du er tillidsmanden for den her afdeling, som ser ud til at fortsætte. Ja. Tror du selv på, at den fortsætter? Ja, altså ja, det gør jeg faktisk. Jeg har i hvert fald stort håb om, at den gør det, og efter samtale med direktøren i går, der synes jeg, at vi fik styrket vores håb bare en lille smule. Men var det ikke ret stort i forvejen? Nej, det var det ikke. Det var faktisk 0.
Det har været nævnt af nogle af dine kolleger, at det heller ikke engang altid ledelsen siger sandheden. Nej, det gør de heller ikke. Har I som tillidsfolk kunne tage dem i usandheder? Ja, det har vi. Flere gange? Ja. Kan du nævne et eksempel? Nej, jeg vil helst ikke nævne nogen eksempler, men jeg kunne godt. Chokket over lukningen rystede medarbejderne. De kan ikke forstå ledelsens handling. Man har vel nok ment det ærligt, men jeg tror ikke, der fra ledelsens side sammen med salget eller hele overgangen til Saint-Gobain det har været i deres tanker, at det skulle bygges som et flåtværk dernede. Hvis vi havde fået det flåtværk, havde glasværkets arbejdsstyrke i dag været garanteret arbejde. Jeg tror ikke, det er købt op med det formål at drive det i årevis fremover. Hvor man kan købe det? Når jeg udtaler min skepsis på et tidligere tidspunkt, så er det min helt klare opfattelse, og det er min personlige opfattelse, at man har købt det for at nedlægge det, for at føre den produktion tilbage til Frankrig. Have you bought the company, the Scanglas company, with the purpose to close it down? Certainly not. Certainly not. And I do not personally see how the people can come up to such a conclusion. We have had definite plans to convert the sheet tank into a flow tank, and it has. But I must say that it has by no means been bought to close it down. Some people could have the impression that it has been bought to close it down in order to import glass from the continent. That is not at all true. That was not in the intention. Vi tror, at der ligesom mellem de store olieselskaber, også mellem de store glaskoncerner, finder et samarbejde sted. Og vi vil da slet ikke blive forbavset over, hvis Saint-Gobain vil lade Pilkington levere glas, i hvert fald til Norge og Sverige, mod at man så måske kan overtage det danske marked selv. Det er noget med, at selskaberne laver aftaler under bordet, ja. Ikke sandt? Ja, det er det. Kan du på nogen punkt bevise, eller bare sandsynliggøre, at det er korrekt, hvad du siger? Jeg kan ikke sandsynliggøre det, men det er jo således, at vi ved i hvert fald, at vi ved helt konkret, at man har haft aftaler om, at man skulle, hvad angår prisen, ikke prøve at konkurrere med hinanden. Og vi har jo overhovedet ikke set nogen konkurrence mellem for eksempel sheetglas og flowglas. Og derfor kan man udmærket udlede, mener vi, at der laves aftaler under bordet. You know, we have to face the competition of all producers of Western Europe and even Eastern Europe. So to control the prices, I shouldn't say so. If we could do so, the results of all our companies would be far better than they are. That is our main concern for the time being. Is it a deal between you and Pilkington that the glass has not been sold on the British market? No, certainly not. That it is not true that the glass has not been sold on the British market. What is true is that we have sold a rather considerable quantity out of the total Scanglas production in Great Britain. But one must know too that Pilkington has closed down its last sheet glass tank also. Der siges fra flere sider, at man sælger til for lave priser, men man sælger til sig selv inden for selskabet. Jeg har ingen beviser. Jeg tror på, og vi har sagt det. Vi får ikke nogen konkret besked på det. Vi eksporterer glas til vores eget firma, hvor det så bliver solgt videre fra de salgsafdelinger, vi har. Og der tror jeg på, at man får en større pris, end den vi får for det. Og så går pengene måske udenlands. Det kan jeg ikke bevise, men det er vores opfattelse. Normally, the export organization in Brussels gets a far higher commission than Scanglas had to pay for the exports to the Emirates.
We reduced it to 1/3 of the normal commission because we took into account the low profitability of the orders to the Emirates. That means to help Scanglass to come out with a better result, we reduced the commission. I personally made this agreement with the man in charge of our export organization in Brussels. Korsør ligger i ly af færgehavnene, eller i skygge af dem, vil nogen mene. Byen har godt 21.000 indbyggere, deraf ca. 11.000 arbejdstagere. De godt 3.000 af dem er ansat hos DSB, Post- og Telegrafvæsenet eller ved flåden på flådestationen. På det private arbejdsmarked er 7.329 tilmeldt arbejdsløshedsforsikringen, og af dem igen er i øjeblikket omkring 1.200 arbejdsløse. Om nogle måneder kommer 400 til fra Scanglass. Og herefter er man så oppe på 1.600 arbejdsløse. Hvad betyder det for Korsør? Ja, borgmesteren ser sådan på det. Vi har i forvejen en meget stor ledighedsprocent i Korsør, og hvis Scanglass lukker, så får vi en ledighedsprocent her til vinter, som jeg tror nærmer sig 25%. Og det kan vi ikke leve med i Korsør. Har I nogle andre muligheder for at beskæftige de mennesker? Har I nogle steder, de kan gå hen? Nej, det har vi ikke. De øvrige større virksomheder, vi har, de har ingen mulighed for at opsuge de mange mennesker. Det kan ikke lade sig gøre. Af de 1.200 arbejdsløse i Korsør er de 400 unge under 25 år. Det er mange, og Korsør har ikke rigtig nogen mulighed for at gøre noget for dem. Følgerne af, at 400 menneskers lønninger nu trækkes ud af forbruget, vil få mærkbare virkninger for byens økonomiske liv, og ikke mindst for detailhandlen, som vil få mindre omsætning. På boligområdet vil følgerne også blive mærkbare. Mange af de, der nu skal afskediges, er parcelhusejere. Hvordan vil det gå dem? I forvejen har Korsør mange ledige parcelhuse og har haft mange tvangsauktioner. Derfor er man indstillet på at bygge flere almennyttige boliger, selvom Korsør i forvejen er pænt forsynet med udlejningslejligheder. Hvad kommer dette her til at koste kommunen? Vi vil få et mindre beskatningsgrundlag, og vores handelsstand vil altså også kunne mærke, at de mange mennesker har færre penge at købe for. Ja, beskatningsgrundlaget. Er det klemt i forvejen her? Ja, de tider er jo forbi inden for kommunerne, hvor vi undervurderer beskatningsgrundlaget og så får en sum penge hjem på et senere tidspunkt. Vi er nødsaget til at meget realistisk vurdere beskatningsgrundlaget. Vil det sige, at I skal til at vurdere jeres budgetter om og jeres udgiftsside om? Ja, jeg forudser, at vi her i starten af det nye år må kigge på budgettet igen. Og vi har jo ikke mulighed for at ændre på beskatningen, så det må blive noget med enten at spare yderligere eller at udskyde nogle ting. For vi kan regne ud, at vi vil komme til at mangle omkring 2-3 millioner kroner i den kommunale kasse, alene på baggrund af de 400 arbejdspladser, der forsvinder. Ja. Hvad betyder det for jer? Sådan rent, hvad skal I skære ned på så? Ja, det har vi ikke nogen tanker om i øjeblikket. Nu vil vi jo foreløbig arbejde videre med at prøve at se, om vi kan bevare arbejdspladserne. Det var jo egentlig det vigtigste af det hele. Det kan ikke være rigtigt, at så mange arbejdspladser skal forsvinde på én gang. Der må være en mulighed for, at samfundet på en eller anden måde kan gribe ind, og det vil vi stadigvæk arbejde for. Ja, der tog du selv initiativ og sprang til industriministeren på et meget tidligt tidspunkt. Kom der noget ud af det? Der er ikke kommet noget ud af det endnu. Er det ikke usædvanligt for en borgmester, at han griber ind og går til regeringen, når noget af hans erhvervsliv falder fra hinanden? Jo, men ærligt og redeligt, hvad pokker skulle jeg gøre? Jeg stod i en situation med en meget stor ledighedsprocent i forvejen, og en udsigt til, at vi altså kommer op på omkring 25%. Og hvad skal man gøre? Jeg så ingen anden udvej end at komme og bede om hjælp. Vi har jo et socialt sikringssystem for den enkelte borger, og på samme måde må det vel egentlig være rimeligt, at vi har et lignende system for de enkelte samfund. Og vi kan i hvert fald ikke i vores lille samfund på 21.000 indbyggere, vi kan ikke klare den situation alene. Vi må have hjælp, og så er det nærliggende at gå til regeringen og sige, kære venner, I må gøre et eller andet for at hjælpe os i Korsør. Har du overvejet, om Scanglass kunne køre videre på det tidspunkt? Ja, det havde jeg, for vi har jo været holdt løbende underrettet omkring den alvorlige situation, der eksisterede på Scanglass. Jeg tror, at der nok er tale om fornuftige økonomiske overvejelser bag den disposition, der er foretaget, men jeg tror også, at der er tale om koncernmæssige overvejelser. Jeg har drøftet det med nogle ledende funktionærer på Scanglass, som jeg må gå ud fra sidder inde med
en stor ekspertise på området, både økonomi, salg og det tekniske. Og man fastholder altså der, at produktionsapparatet altså ikke er så dårligt, som det bliver gjort til. Det er min opfattelse, at hvis man isoleret set kunne få lov til at køre videre med værket, og kunne få lov til frit at gå ud i konkurrencen på frie markeder og til en fri pris, for den har nemlig også været dirigeret fra Gobeng af. Der har været bestemte markeder, man ikke måtte interessere sig for, og der har nok også været tale om, at priserne har været dirigeret. Og så er det jo nemt nok at få en virksomhed til, at det ser ud til at give underskud. Så jeg tror, at hvis man kunne forestille sig den situation, at en anden virksomhed kunne få lov til at gå ud på markedet og sælge glasse til den reelle pris, det koster at fremstille det i Korsør, så tror jeg, at prisforskellen ville blive så stor, at man godt kunne konkurrere med floatglasse. Er du så overbevist om de tal, at hvis nu kommunen måtte, er I så var villige til at gå ind og skyde penge ind? 600 mand koster samfundet omkring 55 millioner kroner om året i understøttelse. Og hvis det var vores udgift, de 55 millioner kroner, så ville jeg ikke betænke mig et øjeblik på at gå ind og på en eller anden måde overtage virksomheden, hvis jeg kunne gøre det. Eller give virksomheden en form for tilskud. Produktionen af termoruder, hærdet glas og silketrykkeriet fortsætter efter den 1. marts, hvor ovnen slukkes for glasproduktionen. 400 medarbejdere skal på gaden. Der er ikke noget arbejde til dem. Endnu er der ingen erstatning for den fabrikation, der nedlægges. 170 fortsætter. Deres håb er større end deres tro på, at det varer ved.